Velkommen til Utantuben. I dag er det blevet tid til vores allerførste vlog, fordi vi har haft besøg af nogle af dem fra DR Ultra og Ramasjang. Det var fordi, vi havde sådan et event i efterårsferien, der hed Videnskabsmødet. Og så kom de ind her på Utan Center og lavede nogle mega fede shows. Vi havde besøg af Sikker og Søn fra Ramasjang, og så havde vi også besøg af Thor fra Nørd. Og det var bare mega fedt, og så tænkte jeg, at det kunne da være lidt sjovt lige at vise jer lidt om, hvad det er, vi render rundt og laver her på Utan Center. Så følg med. Jeg kan ikke høre noget, grand, så jeg går. Du har ramt du lige min arm der! Det er det, der er lidt det uhyggelige ved elbilen. Ja, den siger faktisk ikke så meget som en normal bil. Ja, og det vil sige, at man skal altså bare huske både at kigge og lytte. Er der nogen, der ikke er bange for ild, der kunne tænke sig at hjælpe mig med det her? Kan du bunde sådan en der? Jeg tror, det er lidt dumt, men jeg tror, jeg kan. Vi kan se, hvor langt vi kan komme. Vi skal have tændt 3 tændstikker på en gang, og så dropper I den her ned i flasken. Grunden til det er fordi, at vi varmer luften op indeni, og når luft det bliver varmt, så udvider det sig. Det vil sige, der er plads til mindre luft. Så tager man sådan et kogt blødæg her. Så når vi så sætter ægget i, så slukker vi ilden, og så køler luften ned igen. Det vil sige, så er der lige pludselig mindre luft herinde, end der er herude. Så derfor er der større lufttryk herude hos os, end der er inde i flasken, og derfor presser det ægget ned igennem. Og vigtigst af det, så giver det en helt vildt fed lyd. Det siger sådan noget, cirka sådan... Og det tror jeg, vi kan bruge til en rigtig god stortrumme til vores nummer. For eksempel, ved du, hvem der har opfundet franske hotdogs? Franske hotdog, det blev opfundet af Frans. Frans og Dog. Okay, jeg er klar. 3, 2, 1. Ned med dem. Og så væk. Ved du hvad, skal vi ikke komme videre ud og kigge lidt på det her sted? Jo, det skal vi, men kan vi ikke synge en sang, inden vi går? Hvad skulle det være for en sang? Sikker og Søn! Sikker og Søn-sang? Det kan vi da godt! Hver dag er der gang i trafikken. Alle mennesker er på farten. Og vi skal se os godt for, når vores egen krydses. Nå, lad os prøve at hoppe ind i det her. Alt lyd, det foregår i bølger. Jo hurtigere bølgerne er, jo højere er tonen, jo langsommere og lange bølgerne er, jo lavere er tonen. De der helt diskante lyde, som vi kalder dem, det er dem, der ligger helt derop. Dem kan I se, dem har jeg skruet ned for. Så dem i midten, dem har jeg skruet lidt op for. Og så de helt lave bum-bum-bassen, dem har jeg lige slukket for. Så smider jeg noget, der har en kompressor på, som egentlig bare samler lyden og skruer lidt op. Og så smider vi noget distortion på, ligesom... Når folk spiller rock på en guitar, så har den sådan en lidt kantet lyd. Så hvis man putter det på også, og fjerner lidt mere toppen, så er ægget blevet til en stor tromme. Så der har vi starten på et beat. Så skulle vi gerne have noget, der minder om et nørds videnskabsmøde, fysik, jam, tema, sang, galore, ekstravaganser. Okay! Så som I kan se, så laver vi altså alt muligt forskelligt her på Utan Center. Så næste gang vi holder fede events, så skal vi også nok vlogge derfra. Ja, og ellers er der ikke så meget tilbage andet end at sige, at vi ses på Utantuben. Hej!